Er du skæv? Er du skæv? Er du skæv? Er det godt med Hikke? Hygger du dig? Okay. Nej, det kan du ikke sige. Det kan du ikke sige. Kan du? Om jeg har et lift, eller hvad? Har jeg et lift, eller hvad? Hvor er det fedt! Hvad så? Nå, går du i vinterhi nu, eller hvad? Jeg har zoomet ind på din næse. Man kan lige se din næsetip. Hvad så? Kunne du godt bruge lift? Ja. Er du stoppet? Ja. Jo. Jeg er stoppet. Det skal ind på Explain, det her. Nej. Jo. Må jeg se? Må jeg se? Jeg sender sgu da op til at få helvede. Nej. Jeg får lidt næppe af dig med. Hvad så? Hvad? Hvad skal vi? Ej. Hvad var det? Jeg har ikke nogen lift. Nej. Er du skæv? Jeg afværger lige situationen. Er du skæv? Og så var jeg X-ray gaming, men det var bare pisse fedt.